Så altså, Mr. Viggo her med endnu en Minecraft video inde fra min custom modpack. Der smadrer vi lige noget glas. Men ja, okay. I dag, der skal vi snakke lidt om min custom modpack serie. Om jeg skal blive ved med at spille herinde, eller om hvad jeg skal. Og jeg har faktisk taget en beslutning, hvis man kan sige det sådan. Men før vi lige begynder, så vil jeg lige sige, at jeg allerede har uploadet en sådan en her video, hvor vi snakker om tingene og sådan på min YouTube kanal. Men jeg ved ikke lige, hvad der skete med videoen, fordi da jeg kom ind, så var videoen bare helt smadret lige pludselig. Altså til at starte med, så virkede videoen fint nok, og ja, men så lige pludselig så laggede det, og så passede billedet overhovedet ikke med lyden. Og så tænkte jeg, hvad er det for noget? Så jeg valgte bare at slette videoen. Og derfor bliver jeg nødt til at uploade en ny en, så folk lige ved, at vores custom modpack serie, hvad der er med den. Ja, okay, men jeg kan lige så godt afsløre det. Og det er, at vi ikke kommer til at spille herinde mere. Og ja, det er jeg ked af at sige. Men det er fordi, at jeg synes, at jeg har mistet lysten til at spille herinde. Det er ikke så sjovt mere, synes jeg. Jeg ved ikke helt hvorfor, men jeg synes bare ikke, det er så sjovt mere. Så derfor der har jeg besluttet mig for, at det her det vil være sidste episode. Og det kommer til at være en lidt speciel episode faktisk. Men ja, og ja, der er selvfølgelig nogen, der tænker, at de gerne vil have, eller der er nogen, der sikkert gerne vil have, at jeg fortsætter med min custom modpack serie. Men ja, det gør jeg desværre ikke. Men så til jer, så kan jeg jo sige det, at I skal se det på en lyse side, for vi har stadigvæk en Phoenix Reborn serie, som vi ikke er færdige med endnu. Så ja, men først og fremmest, så synes jeg da at vi skulle lave en world tour, hvor vi bare lige sådan en meget lille world tour, hvor vi bare lige kigger på de ting vi har lavet. Så først og fremmest, så var det herinde vi flyttede ind i det her slags bjerg ting hernede. Og så kommer vi ind, vi udhuler det lidt mere, så laver vi alle de her små rum. Ja, og så laver vi også noget herop. Herop for oven, der har vi ikke rigtig lavet så meget. Ja, vi har bare lige lavet nogle trapper og sådan, men ikke så meget igen. Så lad os starte med det her rum her forneden. Her, der har vi lavet nogle maskiner, og ja, så vi kan lave lidt af hvert. Og herinde, der har vi lavet et ME-system, så vi kan holde alle vores ting, og så er der heller ikke rigtigt mere her. Herinde, der begynder vi at lege lidt med den her Quantum Ender Device. Ja, og der begyndte vi at lave ting, og ja, sådan noget der. Så skal man bruge de her Enderflux krystal her, som vi har lavet overdrevet mange af. Vi har lavet seriøst overdrevet mange, bare for den her lille ting her. Nå, men lad os fortsætte. Så herinde, der har vi et par ting. Først og fremmest, så lad os starte med dem her. Det er, hvor vi har vores Energy Flower, som producerer Diamond Blocks til os. Og så har vi den her, vores Wither Farm. Men hvis vi da lige starter med at gå herind, så, og I må undskylde, hvis vores syn det ser lidt anderledes ud. Men jeg ved ikke rigtigt hvorfor det sker, men det er hver gang at vi kommer ind i sådan en her, eller vi tager til netter, eller ja, så ser vores syn bare lige pludselig lidt anderledes ud. Men her som I kan se, så har vi de her to Energy Flowers, som så transporterer Diamond Blocks her. Og I kan se at vi har allerede mega mange stacks, så ja, de her de er ret gode at have. Og så skal I tænke, at det her det var kun den ene af den, vi har 3 mere. Så Diamond Blocks, det har vi en rigeligt af. Men lad os da tage herop. Det her, det er vores lille Wither Farm. Og
lige nu der virker den ikke, fordi den ikke har nok mob essence. Men ja, men så når de får nok mob essence, de her autospawner, så spawner der så en wither skeleton, og så kommer de så ned her, bliver skubbet ned hernede, og så kommer de herned, hvor den der så slår dem ihjel, og så skulle deres ting meget gerne komme herop i, og så ja, den har vi faktisk kun lavet for wither skeletons skjold. Og lad os lige se hvor mange vi har fået. 15. Ja, jeg havde håbet på mange flere, hvis jeg skal være ærlig. Men det har vi så ikke fået. Men det var i hvert fald det for den her rum her. Okay, så herinde, der har vi al vores mob essence. Lige nu der har vi godt nok ikke lige noget, men ja. Og herinde, det er den der styrer vores mob essence. Hvis der skal komme mob essence, så skal den være på on. Hvis der skal ikke komme mob essence, så skal den være på off. Og det her, det var bare lige en portal teleporter to mob grinder. Og lige nu, der virker den ikke lige. Hvorfor? Det ved jeg ikke rigtigt. Men lad os da fortsætte. Her, der har vi bare lavet en netterportal, ikke så spændende. Her, der har vi ikke lavet noget, ikke noget og ikke noget. Men lad os da lige prøve at smutte til netter og se hvad vi har lavet der. Fordi der har vi ikke lavet særlig meget. Men vi kan godt lige tage et kig alligevel. Vi har bare lige lavet den her portal her midt ude i ingenting. Og mere har vi nok ikke lavet. Vi skulle kun til netter for at få nogle ressourcer faktisk. Ellers så har vi ikke rigtig bygget noget dernede. Men ja. Og ovenpå, der har vi heller ikke lavet så meget. Nej, ikke sådan rigtigt. Men ja, så lad os lige smutte udenfor. Vi har lavet de her wind turbines, så vi kan få noget energi. Så har vi lavet noget Tinkers Construct. Så har vi lavet den der platform der, hvis vi lige tager det op. Den her elevator, den laver vi til vores digital miner, så vi bare kunne gøre sådan her. Og så komme ned, men ja, vi kan så ikke komme mere ned, da jeg har ødelagt det nederste af elevatoren. Men ja, og så den her platform her, den var også lavet for vores digital miner. Fordi jeg ved ikke om I husker det, men vores digital miner brugte ekstremt meget energi. Det var helt vanvittigt. Så vi lavede den her lille platform med alle de her wind turbines, og ja, så satte vi den bare til at give, energi til Tesseract. Og de her Tesseract, de skulle så give energi til vores digital miner. Jeg kan overhovedet ikke snakke lige nu, men ja. Og nu giver de bare energi til vores maskiner og sådan. Men det er en ret stor platform, og den producerer ret meget energi, hvis jeg selv skal sige det. Og dernede, der har vi vores Tinkers Construct. Her, det her, det er det bedste, vi har lavet i hele serien. Nå, nu har vi det der på. Lad os lige vente til det er væk. Kom så. Ja. Og det her, det er det bedste projekt vi har lavet i hele serien, hvis jeg selv skulle sige det. Og det er et gigantisk mob farm formet som et zombie hoved. Og jeg elsker seriøst det her design her. Det var mig der fandt på det lige pludselig, og så tænkte jeg, et zombie hoved til en mob farm, eller et zombie hoved, hvor der skal være en mob farm inde i. Hold op. Og fordi en zombie, det er jo også en mob, og så lave en mob farm inde i et gigantisk zombie hoved. Hold op, det var nok en mega god idé. Men ja, så hvis vi tager herop, så kan I se, så har vi de her mobs, som så bliver spawnet på det der cursed earth, og så bliver de skubbet ned, så kommer de derned, bliver dræbt, og så deres mob essence, det kommer hen til os. Det eneste problem der er ved den her mob farm, som vi aldrig nåede at få fikset, det er de her dumme edderkopper, og fordi de bliver ved med at blive skubbet ned, men så bliver de bare ved med at kravle op. Fordi hvis I lægger mærke til det, så helt ned fra bunden, eller helt nede i bunden, der er der mega mange edderkopper, og de edderkopper, de dør ikke sådan helt som de skulle, ligesom de andre mobs, fordi de kan kravle op, og det har vi ikke lige noget at få fikset, desværre nej. Og den her portal, den var så meningen, at den skulle man kunne gå ind i, og så kommer man hen til vores hus.
Og som I kan se, selv hvis vi står her, så bliver vi skubbet. Hvis vi står her. Nej, ikke noget. Nå. Ja. Men det var så det her. Og så mere har vi ikke rigtig lige lavet faktisk. Så er der ikke rigtigt mere. Så tror jeg vi har været ind igen med alt. Så skulle vi da ikke bare begynde at springe det i luften. Fordi jeg sagde jo, at den her episode kom til at være lidt speciel. Og efter den her lille world tour, som vi lige har været igennem, så synes jeg at vi skulle springe det hele i luften. Så, og i stedet for at vi bruger de normale TNT, så synes jeg vi skal bruge dem her Obsidian TNT, som man laver fra 6 Obsidian og 3 TNT. Så lad os se, gunpowder, sådan. Og så skal vi bruge noget sand. Hvis jeg ellers lige kan stave til det, ville det være meget godt. Sådan der. Det var godt nok lidt. Og så noget obsidian. Sådan der. Og så nether, star, cube. Ting. Sådan der. Så siger man 16 ned i der. Sådan. Ja. Fornemt. Lidt TNT skal der jo lige være. Sådan der. Og sådan. Så skal vi bruge nogle obsidian. Så hvis vi lige gør sådan her. Wow, det var lige lovligt mange. Men bare lige lad os tage dem alle sammen. Og så skal man også lige stoppe den, ellers så kan man ikke gøre det der. Nej, sådan der. Lad os bare lige tage det hele. Det er ikke fordi vi lige pludselig producerer mega mange. Det er standard, ja. Okay, lad os lige se her, TNT. Okay, obsidian. Sådan der, lad os se hvor mange vi kan lave. Vi skal bare bruge dem alle sammen. Sådan der, lad os smide dem her, den kan vi bare lige beholde på os. Sådan der. Sådan. Har vi noget herinde, faktisk noget spændende? Nej. Det har vi ikke. Sådan og sådan der. Det her det var så vores døden, som jeg nu kaldte det. Et mega overpowered sværd, som skader plus 37. Det er så helt vildt. Og paper large plate, paper food to what, paper food to what, og manulyn large sword blade. Det udtaler jeg ikke rigtigt, men ja. Det er hvad den så er lavet af. Og den skader sig plus 37, hvilket er helt vanvittigt. Men ja, okay, lad os lige se lever. Sådan der, whetstone, sådan der. Så har vi nok hvad vi skal bruge. Så hvis vi starter med for oven. Hvis vi bare lige gør sådan her. Vi skal bare kunne springe det hele i luften. Der skal ikke være et eneste spor af vores base, nej. Og hvis jeg ikke tager meget fejl, så de her Obsidian TNT, de kan springe meget mere end normale TNT kan. Så det skal godt nok sige, kan bum pow det her. Okay, det her det burde være nok for oven i hvert fald. Så lad os se, hvis vi går for neden. Vi har allerede brugt en stack, fair nok. Og hvis vi lige gør sådan der. Og sådan. Lad os lige se. Sådan der. Og så vi skal også lige have i det her rum her. Endnu en stack. Vi skal også have noget i det her rum her. Sådan der. Videre. Vi skal også have i det her rum her. Sådan der. Så videre. Vi skal også have i det her rum her. Der skal vi have over det hele, så alt det der det bliver sprunget i luften. Sådan der. Det her det burde være nok. Og så hvis vi går videre endnu, så skal vi også have lidt her. Det skal også lige blive sprunget i luften. Sådan der. Sådan der. Okay.
Så lad os lige se. Der skal også lidt i det her rum her. Hvor mange har vi tilbage? Ja, det går nok. Sådan der, lige nede under trapperne. Lige her, vi skal lige passe på, at de ikke bliver udløst eller noget. Det vil være ret surt. Så skal vi først lige få det over det hele først. Og så nogle i det her rum her. Wow. Lag. Wow, jeg skal da lige love for, at der kommer mange nu. Hvad med her? Kan vi også godt lige sætte nogen her. Jo. What? Nå. Vi kan da godt lige sove med TNT over det hele. Ja, det er også lige en god idé. Okay, lad os lige se, hvis vi lige smadrer dem her. Lad os lige gøre sådan her. Så hvis vi smadrer dørene, vi smadrer dem her. Sådan her, og så vi siger dem her. De skal med udenfor at springe lidt i luften også. Så hvis vi bare lige tager hele den her sti her. Er det her må nok? Ja, det burde det i hvert fald at være. Det burde være rigeligt. Sådan der. Okay. Og lad os da også lige sætte noget ved vores Tinkers konstrukt. Kom så. Sådan der. Ja, det her, det burde være rigeligt. Så lad os også lige tage over og... det var forkert. Lad os lige tage over og springe vores skelethoveder i luften. Skelethoved, vores zombiehoved. Og jeg synes hele tiden, at jeg bliver ved med at sige skelethoved, men det er overhovedet ikke et skelethoved, det er et zombiehoved. Lad os sige sådan her. Lad os bare lige hurtigt smadre alle de her kanter her, så vi lige kan sætte TNT rundt om. Så det vil jeg lige hurtigt gøre. Okay. Nu blev en af dem så bare udløst. Hvilket jeg ikke rigtig forstår hvorfor. Men ja. What? Hvorfor bliver de udløst? Det giver ikke rigtig nogen mening. Nå. Okay, ved I hvad? Så kan vi godt lige smide den over det hele dem her jo. Wow. Hvad? Nu har vi næsten kun munden. Lad os da også lige sætte nogen her, så vi bare lige springer det hele i luften. Der skal ikke være nogen beviser på, at nogen har boet tæt på her. Overhovedet ikke. Og så med de gigantiske huller, der kommer til at komme. Ja, det lægger man aldrig til. Eller det lægger man nok ikke mærke til. Sådan der. Også lige nogen her. Så lad os smutte nedad. Så også lige nogen her. Sådan der. Kan jeg vide om det egentlig er nok det her? Altså det håber jeg i hvert fald det er. Det burde også meget gerne være, men jeg ved det selvfølgelig ikke. Lad mig lige komme op. Sådan der eller hvad? Ja. Okay, en lever. Og er I klar? Nu skal I bare se. Wow. Ja, okay, der er blevet sprunget ret meget i luften faktisk. Men ikke nok. Lad os lige springe med i luften jo. Det kan da ikke passe. Det kan da ikke passe, nej. Kom nu, vi skal sprunge det hele i luften jo. Fuldstændig alt. Eller næsten alt i hvert fald. Hvad kan de ikke engang springes i luften? Nå, hold da op. Det tror jeg da de kunne. Sådan der, lad os lige plante nogle her. Nogle her, og så lad os bare lige tænde det hele. Wow. What?
What? Okay. Hvad skete der lige der? Hvordan kunne vi dø? What? Jeg troede stadig ikke, at vi kunne dø af dem der jo. Nå. Hold da op. Okay, vi har ikke sprunget det her i luften endnu. Så det er jo fint nok. Vi skal lige hen og se, hvis vi lige kan komme igennem alt det her jo. Lad os lige se armor, chest plate. Vi kan ikke engang flyve, kan vi det? Så hedder det krystal, gør det ikke det? Eller hvad? Gem, det hedder gem. What? Okay, lad os lige se. Gem. Hvordan laver man det? Sig det løgn. Det kan vi ikke lave, eller hvad? Ej, det gider jeg overhovedet ikke at lave. Glem det. Så vi siger jetpack. Sådan en har vi. Og så siger vi en lever. Sådan en har vi også. Lad os lige se, hvis jetpacken den virker. Jo. Okay, er I klar? Og skal vi skynde os ud? Væk fra det hele. Okay, nu håber jeg, at jeg starter. Den gør ikke det. What? Nej. Hvad? Hold da kæft, mand. Okay, ved I hvad? Kom nu. Vi tager vores jetpack og vores lever, og så går vi ind. Og så siger vi sådan her, lige herinde. Og så siger vi, hvis vi kan sætte den der. Sådan der, nu burde det være nok. Ja, wow. Wow. Der var vi tæt på at dø. Wow. Kan man ikke skifte mode på den her? Er det ikke et eller andet med, hvis man trykker sådan her? Ej, jeg kan ikke engang huske det. M? Nej. Hold da kæft. Prøv lige at se alt det, vi har sprunget i luften herinde. Wow. Det var da godt nok vildt. Og vi mangler selvfølgelig lige 2 TNT. Eller 2 TNT. 2 obsidian. Men se da lige en gang. Alt det vi har sprunget i luften. Vi skal jo ikke efterlade nogen beviser. Ikke noget som helst. Og det er overhovedet ikke fordi at man overhovedet ikke lægger mærke til det her gigantiske hul. Nej, altså, hvad mener I da? Det lægger man da ikke mærke til jo. Det er jo bare sådan et gigantisk hul midt i det hele med nogle blocks, og ja, det lægger man ikke mærke til. Og hvor zombiehovedet det også sprunget i luften. Vi glemte så den der, spring den i luften. Der blev engang sprunget noget i luften, men ja. Lad os lige smide alt dem her. Og så lad os lige prøve et tricks, at jeg faktisk kan med jetpack. Og så hvis vi dør nu, så ja. Lad os lige se sådan her. Okay, nice, så skal jeg jo tage den på. Lad os lige se her. Så skal man flyve opad. Kom så, ja. Og så skal man gøre sådan her. Oh yeah. Det var lidt blæret. Kun lidt. Men ja. Det var vel det for den her custom modpack serie. Og ja, vi lavede sådan en lille world tour. Sprang det hele i luften. Og det var sgu ret fedt. Bortset fra at vi lige pludselig døde. Fordi jeg troede det der slags gemarmor, det var sgu dødeligt. Men ja, det var det så åbenbart ikke lige i forhold til Obsidian TNT. Men det var alt for den her custom modpack serie. Så hvis I kunne lide serien, så må I meget gerne skrive det ned i videobeskrivelsen. Og hvis I kunne lide den, så må I også meget gerne skrive det. Og hvis I kunne lide serien, så må I gerne skrive, at I ikke kunne lide den, og hvorfor at I ikke kunne lide den.
I kan for eksempel skrive, jeg bryder mig ikke særlig meget om serien, og på grund af det, og hvad jeg kan forbedre, fordi så ved jeg i hvert fald, hvad jeg kan forbedre til min næste Minecraft-serie, når jeg skal begynde en ny, og hvornår jeg skal det ved jeg ikke. Men ja, og det var vel alt for den her video. Så før vi runder af, så vil jeg lige takke jer alle sammen, alle jer der har fulgt med på min Custom Modpack serie, og det takker jeg rigtig mange gange for. Og jeg håber at I vil følge lige så meget med som jeg fulgte med her. Så håber jeg at I vil følge lige så meget med på min Phoenix Reborn serie, da det er den eneste Minecraft serie jeg lige kommer til at have kørende på min kanal indtil videre. Så til alle jer der har fulgt med, mange tak, og jeg håber at I vil følge med lige så meget på min Phoenix Reborn serie. Så det var alt for den her video, og sådan er ved at ned. Så hvis I kunne lide videoen, og hvis I kunne lide mig springe det hele i luften, og så selvfølgelig dø 2 gange, ironisk nok, så husk at smide et like. Og hvis I kunne lide videoen, så må I selvfølgelig også gerne smide et dislike. Og hvis I kan lide mine videoer, så er I mere end velkommen til at abonnere til min kanal og dele mine videoer. Og hvis I er interesseret i noget mere Minecraft fra mig af, så husk og følge med på min Phoenix Reborn serie. Så det var alt for den her video. Så mange tak for at I så med alle sammen. Pas på jer selv derude, og vi ses.